Afleveringsopgave D. Synopsis. Jeg vil her lave min mundtlige fremlæggelse. Mit emne er det korte 20. århundrede med fokus på den kolde krig. Og min problemformulering er, hvad lå til grunden for den kolde krigs udbrud, og at den sluttede. Problemstillingerne under den problemformulering vil så være redegøre for verdens magtforhold efter 2. verdenskrigs slutning og de 2 fremtrædende politiske ideologier. Derefter vil jeg analysere, hvorfor Europa blev delt i en kommunistisk og en liberalistisk del. Og til sidst vil jeg diskutere, hvilken indflydelse USA's udenrigspolitik havde på Sovjetunionens fald. Efterkrigstiden, den vidnede om en meget splittet verden. På den ene side, så var der den meget stærke USA, som fordi de havde solgt mange krigsvåben og andre ting til de bekrigende lande, havde fået en rigtig god økonomi ud af 2. verdenskrig. USA med opbakning fra Vesteuropa kæmpede for liberale og kapitalistiske idéer om en global handel og en stærk overmagt over landene i form af FN, som skulle holde fred ved hjælp af handelsaftaler og andre aftaler om, hvad der var okay og menneskerettigheder osv. Samtidig så dannede USA sammen med Vesteuropa den militæralliancen NATO, som skulle ved at have den her alliance sørge for, at de støttede hinanden, hvis der igen skulle opstå en krig. På den anden side var Sovjetunionen, som kæmpede for socialistiske og kommunistiske værdier, med et fokus på, at alle i samfundet skulle være lige, og at kapitalismen var en af de store grunde til krigen, og derfor skulle udryddes. Og man kan se herover, hvordan verdens magtsystem så ud inden 2. verdenskrig. Her havde vi mange forskellige stormagter i form af England, USA, Frankrig, Tyskland, Kina, Japan og USSR, Sovjetunionen. Og hvordan at det efter krigen ændrede sig til, at vi bare havde USA og USSR som de to supermagter. Grunden til, at den her ændring skete, var, at Frankrig, Tyskland, Kina, Japan og England blev meget svækket på grund af krigen og mistede rigtig meget styrke og både økonomisk og militær styrke. Og det var derfor USA og Sovjet, som gik ind og blev hovedmagterne bagefter. Efter 2. verdenskrig, så blev jeg, som jeg lige har nævnt, Europa delt i en østlig og en vestlig del. Østblokkens lande, altså Sovjet og de østeuropæiske lande, som Polen og så videre, der på de lande, der kredser op om Rusland i Europa, de knyttede sig til hinanden via Warszawa-pagten, som var et modsvar til den NATO-pagt, som jeg lige nævnte før. Det var en kommunistisk militæralliance, som helt klart var med til at øge Sovjets kontrol over de østeuropæiske kommunistiske stater, og styrke deres militær, så den her kommunistiske blok blev endnu stærkere, og kom endnu mere op på niveau med USA. Desuden så gjorde den her alliance også, at USSR kunne stationere militær ud over de andre lande, som Tjekkoslovakiet, Bulgarien og Albanien, som var med i Warszawa-pagten, og derfor også styrke sig selv militært. Tyskland, en anden grund til, at Østeuropa kom under sovjetisk ledelse, var fordi, at da krigen var i gang, så var Sovjet og USA begge imod det fascistiske styre i Tyskland, og Sovjet befriede de her østeuropæiske lande fra den nazistiske hær. En anden ting, som Sovjet gjorde for at få så mange europæiske lande, som de kunne over på deres side, var at
eller lave noget propaganda imod USA og prøve at vise de her lande, hvorfor USA var the bad guy her. For eksempel så er der en tale holdt af Shadanoff, hvor at han siger, at 2. verdenskrig begyndte som et resultat af den ulige udvikling i den kapitalistiske verden, og at hele grunden til, at den her krig den forekom, var fordi, at der ikke var fokus på klasseligestilling, som der er i kommunismen og i socialismen. Shadanoff han sendte også i talen en advarsel til de europæiske lande om USA, hvor han siger, at USA's eneste agenda og den eneste grund til, at USA gerne vil hjælpe de europæiske lande, er at gøre sig selv til en økonomisk stormagt. Og han siger derfor, at europæerne ikke skulle hjælpe USA, fordi at de har ikke nogen gode intentioner overhovedet. Ja. På den anden side der var den østlige del, og så på den anden side har vi den vestlige del, som var vestlige del af Europa, som kom i alliance med USA. Og det her var især på grund af deres meget svækkede økonomi, som USA tilbød at hjælpe med at etablere. Med at stabilisere igen, og med at etablere til at være mere stabil. Og en kilde vi har fra det er præsident Truman, som var præsident i 1947. Og han holder en tale efter at Storbritannien beder om USA's hjælp med at støtte den græske regering i kampen mod kommunistiske oprørsgrupper i Grækenland, og så også hjælpe Storbritannien med den økonomiske støtte, de giver til Tyrkiet. Truman han holder den her tale, hvor han beder kongressen om at sige ja til Storbritannien om at prøve at fylde de her roller og tage det her den her økonomiske byrde væk fra Storbritannien, som jeg tidligere har nævnt, havde været en stor magt, men så er blevet meget økonomisk svækket af krigen, og derfor havde brug for USA's hjælp. Så det her var en af de måder, hvor at USA fik alliancer i Vesteuropa, nemlig ved at hjælpe dem økonomisk. En anden kilde på det her er den amerikanske udenrigsminister Marshall, som holder en tale, hvor han foreslår, at USA skal stå i spidsen for at genrejse Europa ved hjælp af økonomisk støtte og hjælpe dem med en genindustrialisering, fordi at al deres maskiner, deres teknologi, deres industri blev så ødelagt af krigen. Og de her forskellige økonomiske incitamenter gjorde, at var en af tingene, der gjorde, at Vesteuropa blev en stor alliance for USA og var med på deres side. Og også en af grundene til, at Vesteuropa så hurtigt kom sig efter krigen i forhold til Østblokken gjorde. Så hvad skete der så, da Sovjetunionen faldt? Mange vestlige historikere vil mene, at det så var USA's stærke økonomi og militær, som skræmte Sovjet til at bukke under. Og måden, hvorpå de viste, de havde den her stærke økonomi og militær i deres udenrigspolitik, ved hele tiden at presse Sovjet med ting som stjernekrigsprojektet og månelandingen, hvor at Sovjet var under konstant økonomisk pres. Andre historikere vil mene, at det ikke var så meget USA's hårde udenrigspolitik, men i højere grad noget, der kom fra inden fra Sovjet. Der er for eksempel en af kilderne, den amerikanske historiker Francis Fukuyama, som mener, at udviklingen af Sovjet under Gorbachev var det, der drev det sidste søm i marxismen og leninismens kiste. Og han siger så, at han var den store grund til, at Sovjet bevægede sig væk fra stalinismen
og i retning af et mere liberalistisk system. Så er der en helt anden teori, som hedder, at de østeuropæiske lande fik mere magt i deres territorier gennem forhandlinger med Vesteuropa, inden at muren faldt, inden Sovjet kollapsede, og det fra de vesteuropæiske lande lykkedes at fremme den her medmenneskelighed og menneskerettigheder i Østeuropa ved aktivt at forhandle med dem og prøve at få dem til at se, hvorfor hvad Sovjet gjorde var så forkert. Så for at konkludere på mine problemstillinger, på min problemformulering, så var de to hovedaktører, Sovjetunionen og USA, den store grund til den derværende ideologikrig mellem liberalisme og kommunisme. Og de formåede at dele Europa, især fordi at det var så svækket økonomisk efter krigen imellem sig. Sovjet de fik kontrol over Østeuropa, fordi de befriede dem, og efterfølgende havde de kontrol over dem ved hjælp af den totalitære militærmagt, altså ved ikke så frivillige liberale måder, som USA brugte, fordi de brugte nemlig, som sagt, ikke så meget fysisk magt, men mere brugte de den her økonomiske afhængighed, som Vesteuropa lige pludselig fik, på grund af deres svækkede økonomi, som USA gik ind og reddede. Og grunden til, at den her kolde krig sluttede, og Sovjetunionen faldt, var både fordi at USA stod meget stærkt og havde en rigtig stærk og puttede et rigtig stærkt udenrigspolitisk pres på Sovjetunionen. Men der var også andre faktorer, der gjorde, at krigen sluttede, som for eksempel det sovjetiske overhoved, Gorbachevs indflydelse og østeuropæernes øjenåbning over for menneskerettighederne, og at de kunne kræve den her frihed fra Sovjet.